64. Mit navn er Otto, og i dag skal vi lave Old Fashion. På nummer 64 har vi valgt at bruge en Bull Bourbon. Det har vi, fordi at den har en meget raffineret smag, der kommer af den specielle blanding mellem ru, korn og bygmalt. Vi starter med at tilføre vores Bull Bourbon 5 cl. Derefter tager vi 1 cl æblemost, en barske Dunhill Gin, der er en fransk likør på nummer 1, tilhører dejlig meget skarphed på cocktail. Og her kan man med fordel bruge en dash bolle, og til sidst, men ikke mindst, et dash angostura bitter. Og vi støver vores cocktail ud i 10 sekunder. Inden vi igen ligeledes støver 10 sekunder. Husk altid at smage med cocktail inden du serverer den. For at give Old Fashion sin sidste touch, vælger jeg at lave et appelsinsist, som jeg flamberer henover. Grunden til at flambere det er, fordi at vi får mange flere aromaer og smag ud af vores sist. Rækken over ilden, en lille kleine, en appelsinskræm. Værsgo, her har du en Old Fashion eller nummer 64.